Specielt velkommen til dig, Karl, og til Karls familie, og en speciel velkomst til DASK. For dem, der ikke ved, hvem DASK er, så er det jo vores veteranflyklub. Jeg har også nogle fly med i dag. Blandt andet tror jeg, at det fly, som Karl han fløj sin første flyvetur i. Er det korrekt? Jo. Ja. Jeg vil godt byde velkommen til mange af de her tidlige medlemmer, som mødte op. Det er jo dejligt at høre. Jeg kan høre, at der er nogen, der allerede det kribler i fingrene, siger de, da de er bare gået ind igennem hangaren her. Selv velkomst til Sorø Kommune. Det er jo dejligt at se, at Gert fra Kulturudvalget er mødt op. Og så vil jeg sige tak til alle jer, som har været med til at få det her på benene. Da der i 1966 opstod mulighed for at starte en surfklub i Slagelse, var Karl en af medstifterne. Og de første år var han den eneste instruktør i klubben. I 1999 tildeles Karl Goethe-pokalen for sin store indsats for dansk surfing. Han er i dag æresmedlem af Midtsjællands Surfklub. Han fungerer som S-konsulent, han er instruktør, og han er stadig materielkonsulent. Karl er et usædvanligt menneske. Han er beskeden og jordnær af natur, men en viljestærk person, som også kunne være ret bestemt som instruktør i luften. Jeg har hørt historier om, hvor man påstod, at Karl hjemme fra sit kolonihavehus i Slagelse kunne se, om der blev holdt nok op mod vinden, når man lavede spilstart på kasernens område i Slagelse. Men det er selvfølgelig nok kun en historie. Videre som skrevet, Karl er utroligt vedlidt og klubmenneske til fingerspidserne, som har lagt en kæmpe indsats i alle de 3 klubber, han har været medlem af. Karl han er nu 86 år, stadig aktiv pilot. Så sent som i lørdags fløj han et par timer i boksen sammen med Holger i det fantastiske efterårsvejr. Så har vi nogle små historier fra Karls lange, spændende karriere. Karl Christiansens første tur. Den 3. oktober 1943, start nummer 1, Stamer Lipis OY 10. Af en eller anden grund virkede spillet ikke den pågældende dag. Så jeg fik en gummitårstart, hvor der ikke var nogen spilfører, der kunne bestemme, om man røg i luften. Jeg sad selvfølgelig og pumpede med højdeordet, og pludselig sagde det bang. Ned i jorden med et brag, og nogle skader på flyet til følge. Så blev det repareret indtil næste weekend, hvor vi igen fløj. En gruppe personer fra klubben var taget tilbage til Bøtø i sommerferien 1945. Blandt disse var H. Gaudengård, Henrik Kuhl, Tage Slotbro. Jeg kørte på cykel fra Slagelse til Bøtø for at besøge. Det var ikke meningen, at jeg skulle flyve, men det endte dog med, at jeg fik lov at prøve nogle starter i Bussarden OYDIX. Fra Bøtø fik jeg 3 starter på den, og senere på vej hjem gjorde vi hot ved Vordingborg. På eksercerpladsen ved Vordingborg fik jeg yderligere 3 starter. Lykke i 7-10 år, har du meget fløjet under skyer. Horisonten du aldrig når, selvom haster stiger vinterskyer. Jeg har altid opfattet Karl som den, som sørgede for, at når der var noget, der var gået i stykker, så sørgede Karl for, at det kom til at virke igen. Og som Tom sagde, at hvis han skulle fortælle hele Karls historie med alt, hvad han har gået og bedrevet livet igennem, så havde de 2 timer stadig til. Så det er skønt med folk i florerne, som har den evne at kunne løfte og sørge for, at det også kører.
Så det jeg sige på rigtig godt jysk, det var meget vedhold. Det er ros. Jysk ros. Vi har det fint. Når boksen den kan være herovre, du sørger for, at den har et hjem, og den kan blive herovre. Og vi kan låne den en af dem, det er virkelig dejligt. Jeg vil håbe, du vil få rigtig mange år endnu, hvor du vil svinge boksen rundt i himlen. Og i dagens anledning, så vil vi gerne have lov at give dig en tur i Stavern. Vi vil da arrangere, at der er nogen, der trækker i snoren, så at det er dig, der styrer, og ikke dig, der skal styre. Så endnu en gang, tillykke, Karl. Kan du vinger på den? Ja. Skal vi tage ved hen? Ja, det skal vi. Ja, det skulle jeg sige det. Vi siger bare, hvad vi skal gøre. Ja. Du skal lidt fremad. Så langt er det altså heller ikke. Ikke ret langt. Og slet ikke med det. Og så bliver hastigt. Ja, men vi skal lige være sikre. Hvad skal du? Hvad er det? Så skal du... Det er som at sidde på en taburet. Så kan vi bruge et eller andet højmark. Det virker det hele. Ja, det er det. Fordi det er noget med fordampning. Du har været på den meget sted. Det vil du hellere. Kan du ikke sænke den lidt? Kan du selv gå i bad, kan du selv klare dig? Det kunne jeg godt. Så bliver jeg jo. Hey! Hold lige, kom ind heroppe med. Jeg skal have PFT på gummitog. Ja, ikke længere. 6. Det var virkelig en flot start, Karl. Ja. Du får flueben derude på det start. Det kan godt være, at det flyve på. Den er helt, ikke godt? Den er helt. Hvor højt var den op? 4-5 meter. Man kan næsten huske, at det gik stærkt. Det er det, man kalder Det var lige før at være en ageprøve. Og de der 20 sekunder. Det går lidt lettere i vore dage. På de nye fly. Måske vi pludselig skal en tur, så går jeg starte med den ligger der på. Ja, det er rigtigt. Det er lidt udnyttet det.
der er det mere, der så bare uden at det gør på med. Ja, Du har aldrig prøvet at sidde sådan en, har du? Nej, det har jeg ikke. Jeg er ikke for overskyet til jer. Jeg kan da godt se et godt billede. Du er ikke. Jeg opdager nu. Har man faldskærm på, når man er oppe sådan en? Det har jeg aldrig set. Men det kan man da godt have. Flyveren er jo en faldskab i sig selv. Nej, det tror jeg ikke. Nej, det er bare med en astetræ. Det var da godt, I kom herud. Så den standser der hurtigt. Det var jo også, men vi vidste godt, at vi kunne ikke... Det er jo langt at køre. Det kan komme, når I har tid. Du kan se, der sker noget. Så er nok set, der får rent på næsen, fordi det... Hans Christian, han fik sin rød. Og den ned ad siden. Det skulle heller ikke være hårdere end det der, for at man lige kunne løbe sig af det. Så var det det. Var der også en, der knækkede derovre? Ja, det knækker. Og de ryger lige op i noget, ja. Det er smart. Ja, indtil de går frem. Der er lukkenspil. Så kan du huske, at der stod deroppe ved det der folkevogn. Førerhuset der, og så stod der 2 der og holdt den der kører over. Og holdt op, han kørte, og så sagde vi så, skvulmede ud over. Fuld gas og bremse. Så tjekker vi altid ud. Det vil vi kun gøre på det her til. Den måler så først om det Når de lander. er de oppe til billeder. Ja. Det er det ikke fra fjernsynet. Det var, ja, jeg synes ikke, at jeg skal lige gøre. Ja. Hvis du vil have fundet det op i det. Nå, så tog du det købe. Så jeg var lige inde og... Så kørte det 4 timer. Nu går der ikke af. Og det begyndte at få ved for. Ja. Han blev fuldt over ryggen med det. Ja. Det tror jeg ikke. Han er sulten mere. Han går rundt i sådan en.